Hi boys and girls. I dag så skal vi spille noget Battlefield Team Deathmatch, fordi det er det sjoveste i verden. Og jeg vil simpelthen gerne være lidt bedre til at være scout. Så derfor skal vi simpelthen spille med scout i dag. Melee. Nej, ikke dem der. Yes. Den scrapper vi bare. Receive der. Shotgun. Okay. Nå, men nu kan jeg lige nå at få solgt den sidste. Så håber virkelig, at jeg kan... Nej. Okay, hvor meget kan man få for en squad? What? Man kan få meget for den. Okay, Battle Pack, så koster den dyreste. Koster 900. Så kan vi da godt bare lige scrap en af dem her. No, okay. Get Battle Packs. Superior Battle Pack. Confirmed Battle Pack. Og så køber vi bare lige en til Battle Pack. Okay. Hvad for en håber jeg får? Jeg håber bare, jeg får The Black Watch. The Black Watch. Okay. Martini Henry. Okay. Yes, lad os bare join. Så åbner jeg bare en battle pack lige efter det her. Okay, yes, man. Det er en scoutbane. Men ikke den der. Hvor meget koster den der Martini Henry? Er det den der? Hvordan complete weapon assignment? Hvad skal jeg med equip with? Perform 300 kills med Martini Henry. Ej, det kan jeg jo ikke. Nå. Jeg kan købe en ny sniper. Hvad for en er bedst? Er det ikke en, som skyder forholdsvis hurtigt? Ved du hvad, jeg tror jeg venter til at komme i level 1. Fordi så gør jeg... Den her... Nej, ikke den der. Den her. Ja, okay, vi venter i hvert fald bare på at komme i level 1. Nej, hvorfor er jeg ikke med i noget sport? Jeg skulle have gjort mig et sport inden banen den er over. Jeg skal hen til mit secret sted, som der ikke er nogen, der kan finde mig. Lige her. Wow. Jeg kan ikke engang finde mig selv. Wow. Han døde for jeg nåede at dræbe ham. Martini Henry, det er snyd. Det er vældig snyd. Don't know how to change it up. Yes, man. Yeah. I motherfucking hit him right in the pussy. What? Et skud, og så dør jeg. Det er umuligt. Wow. Yes, man, der var en, der dræbte ham på mig. Attack Rage of Winter. Wow. Lad mig dræbe dig. Er du her? Så lad mig dræbe dig. Nej, jeg går væk. Wow. Shit, men der var lige en, der reddede mig for vildt der.
Okay, jeg har nogen på den anden side. Til hvis nu det skulle gå galt en dag. Okay. Jeg har ikke fundet nogen sådan nogen endnu. Der. Nej. Det kan ikke passe, at jeg ikke kan ramme en skid. Lip. Ja. Nej. Yes. Se, jeg rammer dem alle sammen, men de dør ikke. Optag. Sådan. Et kill. Mit der sniper, okay. Yes, man, jeg blev revived. Nej. Jeg ved ikke lige hvorfor jeg... Wow. Boom. Nej. Der er en... Sådan. Oh. Halfway there. We need to push harder. Made a time. I made a crime. Try to time. Ja, jeg kommer lidt op. Bitch. Jeg kom bare lige op og udrydde dem alle. Ja. Allerede mange flere kills med dem. Flame Trooper kit. Fuck, det er en forkert knap. Sådan. Hvad fanden gjorde det, var det? Shit, man, hvordan kan du ikke se mig? Shit. Nej. Jeg fik ham sgu.
Yes, man. Killed. Nu skal jeg lige overtage det hele igen. Et kill. Try kills. You want me to patch you up? Nej. Kom nu, red mig med det ikke. Nej, tak. Ah. Best spawn ever. Ja, victory! Hvordan er det, man stemmer så hurtigt? Jens. Wow! Shit, men jeg har aldrig nogensinde fået sådan en høj en score. Wow. Det er virkelig vildt. Hvordan kan jeg så ikke være os, der er det bedste scoret? Det tager simpelthen ikke. Jeg skal lige på scorebordet. Jeg skal 15 kills. Anden pladsen. Og mine penge er på 93. Okay, jeg ved godt, det der med penge, ja, det er sgu ikke helt for godt. Battle pack. Nej. Okay. Highlights. Jeg må da få en af dem. Ja, headshots. Stats. Killstreak 2. Yes, jeg kom på anden plads. Bedste i verden. Og I må meget gerne subscribe, ligesom alle de andre, der har gjort det. Og give et like. Og kan I se den der lille klokke, der er ved siden af subscribe-button? Eller knappen. Det må jeg også gerne meget trykke på. Fordi så ved I nemlig, hvornår mine videoer der, de kommer ud, ja. Nå, der var den. Battle Packs. Okay. Unåbnet Scout revision. Men eftersom det kun er Scout, man får til det. Det er da rimelig sej. Jeg fik da en Legendary i en Common Chest. Nå, men det var for den her video. Peace.